It's like, action. Guessing hide. Aye. Did we still want to sell? Oh. Austin, like, if you have basket, girl, to say you, say it loud. The coffee girl in there. I'm scared of you too. Oh, sure. Yeah, okay, I can't. Yeah, come to. Action. Action. Nu. Nej, jeg skal sige 1, 2, 3, action. 1, 2, 3, action. Nej, bare lad den køre. Det er en tissemand. Eller. Jeg filmer bare lige så ved nu. Hallo. Nej, slå. Do it! Yeah. Er du klar? Prøv lige at hoppe op for at se, hvor den lander. Hvor du hen. Man kan ikke se dig, du skal længere herhen. Yeah. Kom så. Okay, kom så. Prøv lige. Nej, man kan ikke se dig. Ja, ja. Kom så. Nej. Kom så. Nej. Okay. 3, 2, 1. You have my pipes. Yeah, yeah. You will make my life complete. Okay, come here. Who's gonna go? No, I'm calling. Jeg skal lige se skræmt ud. Hvad skal jeg gøre? Bare kom løbende hen, så stopper vi. Kan jeg ikke stoppe det? Okay, så kommer jeg heromfra. Okay. Jeg filmer. You liar! And baby, everything that I have is yours. You'll never go cold. Hungry? Jeg vent den forkert. Crossing. Cold or hungry? Den spiser ikke. Jeg ligger ikke fint, green. Ja. Fucking fint, hvad skulle det stadig? Det bliver så en af vores fejl. Har jeg jo grønne tænder. Er det der, men jeg er insecure? Nej. Er du klar? Ja. Jeg kommer kom i en cykle, det gjorde der ikke. Nej, det gik godt lige der. Okay, bare tæt på mig. Only thing that I got. Prøv lige stop. Hvad? Jeg kommer nogle gående igen. Nej, men svært. Men jeg vil gerne stå her ved træet, fordi jeg har lyst hår. Nå ja. Man kan næsten ikke se, mit hår ligner er skaldet. Nå okay, nu lige bare, om der kommer nogen eller noget, så synger jeg bare, okay? Ja. You have my pipes. You liar. Nej. Du er nødt til at stå her. Jeg gør bare sådan her. You have my pipes. You liar. You have my pipes. You liar. Nej, du skal hoppe op om bagved. Jeg kan ikke starte den. Jeg starter den bare. Okay. You have my pipes. Jeg var ikke klar. Men jeg er fisk i det mod den. Det er lige meget. Så tager vi den ned på gulvet.
Jeg er bare tager fat i mine hænder, så kører jeg der rundt. Ser det ikke lidt mærkeligt ud? Her. Se balladen, den filmer. Ja. Wow. Det gør jeg ikke. Vent lidt, jeg har ikke lidt. Så det bliver det klip. Ja. Nu. Nej. Okay, er du klar?